andre ord er et opgør med armslængdeprincippet, som vi mener er udemokratisk og meget skadeligt for den videre udvikling af vores uddannelser. Vi frygter, at faglighed, der bestemmer, hvordan vores uddannelser er skruet sammen, det bliver uddannelserne kun bedre af. Vi er en del af fundamentet, og vores uddannelser er en investering i fremtiden. Vi kræver fri kreativitet. Vi konstaterer, kulturens fremtid er sat til salg. De fælles kilder til nye tanker bliver reduceret til mindretal. Og er det her en opsang? Ja! Institutionen skal være en logik, et vigtigt fakultet. Og hvis I på Kulturministeriet stadig ikke har fattet, hvorfor vi står her, så vil jeg sige det meget kort. Kunsten er en luksus for et samfund og en nødvendighed for den, der laver den. Rettigheder er luksus for et samfund og en nødvendighed for den enkelte i det. Hvad er fælles? Det er etikken. Kunst er etik, som afspejler det individuelle. Når rettigheder forsvinder, er det et tab af etik. Når kunst bevæger sig fra luksus og bliver til etik, bliver det politisk. Og det er derfor, vi står her i dag. Tak. Hvad skal vi med en kultur? Er Danmark ikke alt for lille til en ballet? Er Danmark ikke alt for lille til en opera? Er Danmark ikke alt for lille til et kunstakademi? Er Danmark ikke alt for lille til at have en samtidskunst? Jo, det er det måske. Men så er Danmark også for lille til at have et kulturministerium. Og så er det også for lille til at have et folketing. Og så lad os smide hele møget i skraldespanden og lade os snakke kinesisk og tage afsted med det samme. Vi skal simpelthen ikke acceptere, når politikerne stiller nedskæringer af plejehjem og børnehjem over for kulturbudgetter. Det er uansvarlig populisme. Kunst og kultur er ikke en konsumvare, som bare står til rådighed for neoliberalismens managementtænkning. Kunst og kultur er ikke den nye bacon, som bare skal lanceres for ny profit. Vi ved, at tillid til faglig kundskab er mere end vigtigt i kriseår. Det kreative kan tænke om livet, når verden ikke er sat gå i stå. Kultur er det